Hej, er du også altid træt af, at dit toilet lugter altid lort? Så tro mig, jeg kan introducere dig til en rigtig god parfume, fordi jeg selv nemlig bruger den. Sig det til nogen. Den parfume er sindssygt god, fordi både at duften holder i rigtig lang tid, og du skal ikke bruge den særlig tit. Så kun 5 gange om dagen. Det vil give bedst mening for damerne at bruge det, men jeg bruger det også en gang imellem. Og jeg kan love dig for, at det er en rigtig god parfume. Mest fordi, at den er nemlig pink. Og den kan man selvfølgelig have med alle steder, fordi at den er bare rigtig sej. Og sådan noget. Sagde jeg, den ene var til kvinder. Det gør den. Ja. Og sådan den koster ikke særlig meget. Oh yeah. For jeg nemlig fik den i julegave. Og det var egentlig ikke til mig, julegaven var til. Det var egentlig mere til min søster. Men ja. Jeg nakkede den nemlig fra min søster. Husk at købe den nu, Ariana Grande's parfume. Fordi den er herregod.